huser jeg pizza for Fakta. I Fakta kan du give dig selv en på smagsoplevelsen i vores verdenshjørne og drømme dig til Italien, landet hvor spaghettien snor. Smag dig til støvlelandet med en flaske Ripasso Superiore fra Villa Cero for kun 69 kroner. Eller hvad med en liter forfriskende San Pellegrino for en flad tier. Du kan også få en flaske olivenolie fra 365 Økologi for kun 30 kroner. Gå på opdagelse i mad fra alle verdenshjørner på Fakta.dk og se flere gode tilbud i tilbudsavisen. Fakta. Måske absolut mest madglæde for pengene. Lang køretur. Holm skal lave pizza. Velkommen til Fakta Køkkenet. Verdenshjørnet er i dag nået til Italy. Ja, tossen i Italien. Panden skal lige være lidt varm. Så tager vi lidt olivenolie. Sådan der. Så tager vi lidt fars hernede. Og det er økologi 365. Så har vi knust hvidløg. Det er noget af det bedste. Hvis man ikke selv gider at lave det, så kan man købe det. Og her der kunne man sagtens, hvis man har lyst til at putte tørret oregano og alt muligt. Men nede i Fakta, nede i grønt og sager, der har vi masser af basilikum. Vi plukker det sådan her. Sådan der. Bare lige sørg for, at de lige sætter sig. Prøv at se der. Panden skal tale til os. Det er vigtigt her, at panden er varm og lækker. Og det her, det er så simpelt og lækkert. Basilikum, lidt hvidløg, lidt tomater og bum og lum, så kører det. David! Ja? Flyt bilen, jeg skal flyve! Oh. Nå, men det kan vi ikke bruge. Klipper vi ud, ikke? Så får vi sådan en her. Så blamberer vi, ja. Det kan vi gøre lige. Lad jer vakke rundt. Lige om lidt, så kommer det løbende ind i min dør. Så skruer vi ned på varmen. Sådan der, og hold du skruer lige ned på charmen. Det rimer over det passer. Flåde tomater. Og gå hjælp med ikke, om vi kører økologi en gang til. På her, mens det er varmt. Det skal syde og boble. Og så har vi nogle små, friske, rensede champignon. Og man tager bare en. Det er pizza dej. Og det ligger næsten lige ved siden af mælken. Prøv at nappe sådan en med hjem næste gang. Italienske Mamma Mia kødboller på en lidt anden og måske en lidt sjov måde. Det er det, vi kalder madinspiration. Kører vi lige lidt parmesan her på toppen. Lidt parma på. Og lidt olivenolie fra mit land. Hvordan kan jeg bygge pizzabager i mit eget køkken? Det kan jeg ved at gå ned i Fakta og se på vores verdens køkken. Værsgo og velbekomme.